eyes, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Hvor jeg fik sådan mega sygt. Fik bare dem alle sammen. Gotcha, bitch! Seriøst? Hvem gjorde det? Flanny. Helt seriøst. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Hvorfor vil han gøre det? Hej og velkommen til Rainbow Six. Hvad fuck er dit problem? Hvem fuck var det? Nej, der var en eller anden, der skød mig. Jeg er nede på 80 liv. Nå, det var nok den dårligste intro nogensinde. Nå, men velkommen til Rainbow Six Siege. Det gik sats med ikke godt. Break in! Der kommer min. Fuck, det er fail. Lige værd. Okay, jeg går lige herop, jeg sniper dem. Åh shit, jeg er nede. Helfen! Plads! I don't wanna die. Plads! No! Ja, der vil vi så sprunget det. What the fuck? Hvad er hans problem? Jeg tror faktisk, det var den samme, der skadede mig i starten af runden. Jeg overvejer sgu. Hvad hedder han? Triste. Han gør mig trist. Skyd ham. Nej, lad være. Au! What? Du skulle have skudt ham. Hvem er dem? Dem begge. Jeg vidste ikke, hvor ham der puls var. Jeg kunne Nej. se ham. Dem for vores hold. Nå, hvorfor? Ja, den runde gik ikke særlig godt. Nej. Det gik ikke særlig godt. Ikke særlig godt. Okay, hør. Den her runde tager vi alting seriøst. Alting seriøst. Vi tager alting seriøst. Hvad så, hvis de begynder at skyde på os? Nej. Så dræber vi. Vi plukker dem bare. Ja, hvis de Så vi siger bare, at de angriber os først, og vi følte, at vi blev troet af dem. Ja. Vi blev troet. Ja, det her, det er jo for helvede real life. Vi kan jo komme i fængsel for at dræbe dem for vores hold. You honestly think you're fucking funny? Seriously? You are fucking... Ja, jeg er 100% sikker på, at det kan man. Men vi skal tage det her seriøst. Jeg er en kaptajn, og du skal gøre alt, hvad jeg siger. Ellers så plukker jeg dig. Fuck. Jeg skulle lige til at skyde ham. It was at this moment that Nathan knew. He De kommer fucked på en up. eller anden dum side. Kan du ikke give ham der Aris nede? Og jeg har ikke tid til at revive ham, fordi jeg ved lige når jeg går hen for at revive ham, så kommer de. Okay, revive ham. Nu er der 2 folk, der prøver at kigge dig. What? Hvorfor skal de kigge på mig? do it! What? Du bliver kigget. Hvad gør jeg? Okay, jeg dræber dem i starten af den her runde. Hvad gør jeg? Det ved jeg ikke. Det er fucking mærkeligt. Hvad har jeg gjort? Nej. Så vandt vi bare lige. Men prøv at kigge alle undtagen en. Jeg gjorde det. One friendly operator remaining. Okay, I got this. Dun. Okay, jeg skal ikke lave epic music. Bye, have a great time. Nej, det kan du bare sætte. Nej, jeg blev removed from match. Vi er tilbage. Runde 3. Den første runde, jeg blev kicket, og Jakob blev kicket lige efter. Den anden runde, jeg kiggede Jakob, og lige efter blev jeg kigget for at dræbe hele holdet. Den tredje runde, hvad vil ske? Ingen ved det. Vi har ikke spillet et match færdig i den halve time. Men hvor lang tid har vi spillet? Sådan cirka en halv time. Ej,
Det er vi en halv time har vi spillet, og vi har ikke spillet et match færdig. Nope. Fordi at... Vi har faktisk sådan cirka kun spillet en runde af hvert. Ham der Flanny, han stod sådan bagved dig. Oh, Flanny. Holy shit. Hej alle sammen, tak fordi I så med, og som altid, har du godt. Oh my fuck, det er den dårligste intro nogensinde.